sidder her med Enzo. Han er en chef, og han er her i et godt stykke tid. Enzo kan jo rigtig, rigtig mange ting, og har lært rigtig, rigtig mange ting efterhånden. Den sidste lille ting, som han mangler, det er jo den her accept af små hunde. Og der er jo faktisk tre herude nu. Der er også en bag ved kameraet, som I ikke kan se. Men kameraet kan lige vende sig rundt, så I kan se hende. Der, sådan der. Og så er der jo Honey og Smiller her, som er endnu mindre og meget mere knald på end Muffy derovre. Og Windy, det er ikke det store problem. Altså fordi, at det handler om, det er oftest med store hunde og små hunde. Altså det her med små hunde og jagten og det her. Og jeg vil gerne have, at han accepterer, at de er der. Og det er ikke lige så svært for ham selvfølgelig nu, når det er, at de bare sidder stille. Men når jeg sætter action på dem, og du ved, at de begynder på lejen, og det der, som terrier gør, og alt det her, du ved, har den her hurtige, det kan godt være svært for en hyrdig hund. Og det er det også for Enzo. Så det, jeg gerne vil have ved nu her, det er at tulle lidt rundt med ham i haven, sammen med de små, hvor at han går sammen med mig, fordi han skal acceptere det. Nu går han så lige og snuser lidt på, jeg kan garanteret kalde på ham, hvis jeg rejser mig op. Og så er det jo altså vigtigt, at man ikke hiver i snoren, ikke? Men han bare siger, Enzo, kom. Kom. Sådan. Så det er altså ham og hans valg, og det er ham, der gør det. Kom her, skal. Kom. Sådan. Så det er ham, der går med, ikke? Kom. Sådan der. Yes. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg siger egentlig bare plads til ham. Kom. Og de andre begynder at sætte lidt så stille og roligt i gang med at bevæge sig. Og han skal ignorere dem. Det er det hele handler om. Det handler ikke om, hvor meget plads han går. Altså, hvor pæn plads han går. Selvfølgelig er det bedre, når det er, at de går rigtig plads. Altså, som i rigtig flot, pæn plads. Men det er ikke det, der er væsentligt nu. Det er, at han fravælger det her. For det handler om tilvalg og fravalg, ikke? I det her. Og han skal fravælge. Han skal simpelthen fravælge, at når de laver det der nede og søge, at han egentlig kan acceptere, at de tuller rundt og bare er der. Fordi det er jo første skridt. Det er første skridt til det der med, at de skal gøre det hurtigt og alt det her, ikke? Så vi tuller bare lidt rundt med ham. Kom, dreng. Og i det hele, der handler det jo sådan set om, ligesom det gør i så mange andre, hvor det er, at vi bygger op. Det er at følge efter mig, skat. Uanset hvor jeg går hen, så bare følg med. Om jeg løber, om jeg kører bil, om jeg cykler, om jeg går langsomt, om jeg står stille. Følg med i det, jeg gør. Så vi er sammen. Enzo, kom. Sådan. Fordi på den måde, der kan vi tale sammen, og vi kan også lede vores hund. Altså lede den i den retning, som vi gerne vil have. Jeg gider jo ikke at have, at det er, at han går efter små hunde. Det gider ejerne jo selvfølgelig heller ikke. Og det vil I andre jo heller ikke med jeres hund. At, det kunne være fedest, hvis de kunne lege sammen. Han er bare kørt op på pind og bold i tidernes morgen, vil jeg lige sige. For et år siden. Og det har jo selvfølgelig været med til at sætte gang i jagten, og hvad der bevæger sig, det skal jeg løbe efter. Er det et blad? Er det en pind? Er det en bold? Er det en lille hund? Jamen, så er det sådan, det er. Men så må jeg bare arbejde på det lige så stille og roligt. Og det gør jeg sådan her, ved egentlig at være i det. Gå lige så stille og roligt. Bare være sammen med de andre. Og så ved jeg godt, at jeg med de store hunde, Enzo, kom. Jeg med de store hunde trækker kortet, der hedder, jamen det er skidesvært at finde sådan nogle små hunde, der er ordentlige, altså der er høflige. De plejer jo at sige, når de møder sådan en som min. Ja, og det er fordi, at billedet er helt skævt fra starten af. Altså det er simpelthen fordi, vi har det her billede, at jeres hund gør det, og den lille hund forsvarer sig så ved at sige, du skal ikke komme ind til mig, dit store lokum, vel? Altså det går simpelthen ikke. Og så siger den, jamen prøv at høre her, jeg er vant til pind og bold og ting, der bevæger sig, og jeg er en hyrdehund, og jeg skal stoppe det og løbe efter det. Men vi kan starte på en helt anden måde, hvis vi gør det for Valberg. Alt det her, som vi viser ind i vores VIP Academy, så er der ikke det her. Så får vi det her til at starte med. Og når igen, jeg kan bare sige det 1000 gange, det her, så siger man, hold kæft, det ser da kedeligt ud. Den cheferhund for fanden, der skal der fuld knald på, og den skal der ud og lave IPO, og den skal der ud og lave det ene, det andet, det tredje, fjerde. Jamen prøv at høre, det kan den sagtens komme til. Når altså den kan det andet. Det nytter jo ikke noget, at man ikke kan dansetrinene ordentligt, hvis man gør det hele med stress på. Hvad fanden sjov er der ved det? Det er jo heller ikke sjovt for hunden. Vel, skal I bare se, hvad han i øvrigt er rigtig god til. Enzo. Enzo, kom. Kom, dreng. Han plejer at gå ind imellem benene, når jeg gør det her. Kom, dreng. Sådan der. Så står han der. Sådan der.
Det kan han super godt lide, ikke? Det er bare Enzo. Sådan er det. Ah, der er en hund, der snuser til ham. Det er også fint. Det skal jo også. Det er jo også en del af det. Og den der. Lige så stille hun. Og det er vigtigt, at vi ikke har stram snor og alt det her. At han føler, at det ikke er den der... fordi trykker eller modtrykker, det vil altid gøre. Jeg tuller lige herhen. Enzo, kom. Kom, dreng. Sådan der. Hen og være ved de små, ikke? Lidt tættere på, skal jeg. Og så sæt dig ned, ikke? Og så læg dig hernede ved siden af. Og så tag det stille og roligt. Det var godt. Sådan der. Det får han selvfølgelig for. Wendy, du kan få herhen sammen med de andre. Og du kan få en her. Sådan er det. Det er en del af at træne det op. Lige så stille og roligt. Men han kan jo så mange andre ting først. Husk det, vi er jo ikke gået direkte på små hunde, og så er det det. Det er jo ikke sådan, det er. Vi har trænet rigtig, rigtig mange andre ting. Alle de 6 øvelser. Gå pænt, som i rigtig pænt, når vi skal det. Og det er jo det, der er væsentligt. Så man ikke går direkte på sin udfordring. Fordi det, så dur det ikke. Altså. Og når du så træner i situationen, når du er ude og lufte din hund, og du så møder en anden hund, jamen, så går det jo helt livet. Altså, så lad være med det. Så jeg vil træne videre. Og så... kan I andre jo bare enten træne med jeres hund, eller I kan gå ind i vores VIP Academy og så se, hvordan at det er, at vi kommer frem til nogle af alle de her ting. Fordi hvis jeg kan få det med hundene, så kan I jo også. Nå, hvad så? Du gider godt arbejde, skat. Hva? Sådan der, der var den. Så god dag til jer.